Min Jørgensen, du i dagens anledning fik du jo æren af at være dommer. Hvad så du for fodboldkampen inde på nærmeste, tætteste hold hedder det? Jeg synes faktisk, jeg så en okay fodboldkamp. Jeg synes faktisk, begge hold var gode på bolden. I perioder og faktisk godt tempo begge veje også. Så jeg synes faktisk, det var en okay fodboldkamp. Den ender alligevel 4-1. Er det et mål for meget, eller var det fortjent nok, at det skete, at de vinder så stort? Jeg ved ikke, om det er fortjent, at de vinder så stort, men alt i alt så er det fortjent, at de vinder. I anden halvleg knækker vi lidt over, så det bliver lidt noget indianerfodbold, og det er de rimelig gode til at straffe. Så på den måde var det okay. Du holder lige spillerne derovre lidt og snakker lidt taktik, for nu har du ikke rigtig haft muligheden for det under kampen. Hvad siger du til dem derovre til sidst? Ja, vi har faktisk en god snak om lige, hvordan vi selv oplever kampene, eller kampen, hvordan spillerne gør det. Og så kom jeg selvfølgelig med noget input. Nu har jeg været inde på banen, og så er det lidt nemmere lige at følge med i, hvordan ting de foregår. Så vi havde egentlig bare en lille snak om, om der var nogle ting, vi kunne gøre anderledes, og hvad der selvfølgelig har været godt. Tak for det, Mini, og god indsats i det. Jo, tak.